Mit navn er Christoffer Weis, og jeg er forfatter til to bøger, der lige er udkommet i serien Ny Dansk Arkitektur. 10 bind i alt, og det er bind 5 og 6 om Hammershus Besøgscenter på Bornholm og Kraftcenter Nords, Tegnestue Nords Kraftcenter i København. Og det er to meget forskellige projekter, som repræsenterer to meget forskellige ting i dansk arkitektur. Men det, de har til fælles, er, at det er det, jeg vil kalde hovedværker. Det kan noget helt særligt og sammenfatter noget af det, der er allervigtigst i vores tid, nemlig at høj kvalitet arkitektur kan gå hånd i hånd med velfungerende huse, som brugerne elsker at opholde sig i.